Hvordan angriber antibiotika bakterier, og hvilke resistensmekanismer har bakterierne? Der findes mange forskellige typer af antibiotika, og deres funktion er at bekæmpe en infektion med bakterier. Antibiotika angriber kun bakterier og intet andet. Det gør de enten ved at hæmme bakteriernes vækst bakteriestatisk, hvilket gør det nemmere for menneskets immunforsvar at bekæmpe det, eller ved at dræbe bakterierne baktericid. Alt efter hvilke antibiotika man bruger, er der mange forskellige måder, der angriber bakterien på. Men her er fokus på de 4 hyppigste. Den første måde antibiotika kan dræbe bakterier på, er ved at hæmme bakteriens syntese af folat. Folat er livsnødvendigt for bakterierne, og man kan derfor dræbe bakterierne ved at hæmme deres syntese af folat. Fordelene ved dette er, at menneskets celler ikke bliver påvirket, da vi får den livsnødvendige folat via kosten. Sulfonamider og trimetoprim er bakteriostatiske antibiotika, som svækker bakterierne ved at hæmme dannelsen af folat. En anden måde antibiotika kan dræbe bakterier på, er ved at angribe bakteriens cellevæg. De 2 typer baktericide antibiotika, penicillin og vancomycin, virker begge ved at hæmme syntesen af bakteriens cellevæg, men selvom de har samme målstreg, har de 2 forskellige veje at komme derhen på. Penicilliner af de beslægtede cefalopuriner indeholder en beta-lactamring, som er det, der hæmmer syntesen af bakteriens cellevægge. Når penicillin skal angribe, er det vigtigste angrebspunkt netværket af peptidglykan i cellevæggene, som består af kæder af polysakkarider, der er krydsbundet med tværbrugere i peptider. Beta-lactamringen i penicillin binder sig til enzymet glykopeptidtranspeptidase og inaktiverer det, hvilket gør, at enzymet ikke kan katalysere dannelsen af tværbrugerne i cellevæggen. Det gør cellevæggen så skrøbelig, at den går i stykker, når bakterierne optager vand via osmose. Vancomycins vigtigste angrebspunkt er også peptidglykan i cellevæggen. Vancomycin binder sig til peptiderne, inden glykopeptidtranspeptidase sender dem sammen i tværbrugere. Vancomycin binder sig til 2-D-anilin-aminosyre i peptiderne ved hjælp af 5 hydrogenbindinger, og grundet bindingen til peptiderne hindres enzymet i at samle tværbrugerne i peptidglykan, hvilket svækker cellevæggen og i sidste ende forårsager dens kollaps. Så er der en tredje måde, som antibiotika kan angribe bakterier på, det er ved at påvirke bakteriens proteinsyntese. Alle organismer har brug for protein for at overleve, derfor svækker mange antibiotika bakterier ved at stoppe deres proteinsyntese. Tetracyklin og gentamicin er 2 antibiotika, der virker bakteriostatisk på denne måde ved at stoppe bakteriens proteinsyntese. Tetracykliner virker ved at binde sig til ribosomets underenhed, hvor de hindrer tRNA i at binde sig til ribosomet. Dette resulterer i, at koden ikke kan videregives, hvilket gør, at bakterien ikke kan syntesisere proteiner. Gentamicin er et aminoglykosid, som griber ind i bakteriens proteinsyntese ved at forstyrre aflæsning af mRNA. Først trænger der kun små koncentrationer af gentamicin ind i bakterien, hvor det binder sig til bakteriens ribosom og aktiverer pumper i cellemembranen, som begynder at pumpe gentamicin ind i store mængder. Man ved endnu ikke, hvordan pumperne aktiveres, men den forøgede mængde af gentamicin bindes nu til ribosomet og får ribosomet til at danne nonsensbakterier som nonsensproteiner, som bakterien ikke kan bruge til noget. Den fjerde måde antibiotika kan angribe bakterier på, er ved at påvirke bakteriens DNA eller RNA. Kinoloner er en gruppe af antibiotika, som virker ved at forhindre transkriptionen i bakterierne, så de ikke kan aflæse deres DNA og syntetisere proteiner. Bakteriens DNA findes som en cirkulær tæt sammenviklet tråd. Når bakterien skal aktivere et gen, åbnes tråden, så mRNA kan danne enkeltstregede kopier af det gen, som indeholder opskriften på det protein, bakterien vil lave. Kinoloner er baktericide, i det de virker ved at hæmme enzymet topoisomerase, som vikler DNA-tråden ud, hvilket resulterer i bakteriens død, da den ikke kan danne proteiner uden mRNA. Hvilke resistensmekanismer har bakterier? Når bakterier finder sig selv under angreb af antibiotika, har de forskellige måder at forsvare sig selv med imod antibiotika. Bakterier kan være naturligt resistente over for visse antibiotika, enten fordi de mangler det rette angrebspunkt, eller fordi antibiotikummet ikke kan nå sit angrebspunkt, men bakterier kan også erhverve en resistens. Den erhvervede resistens fremkommer, fordi bakterier ved hjælp af blandt andet mutationer tilpeger sig et antibiotikum fyldt rum eller erhverver resistensgener. Når bakterien så skal forsvare sig selv, har den 4 forskellige resistensmekanismer, som man ser på figuren til venstre.
Den første form for resistensmekanisme finder sted i cellevæggen, hvor et modificeret protein i bakteriens cellemembran gør det svært for antibiotikum at trænge ind igennem bakteriens cellevæg. Den anden resistensmekanisme er en ændring af antibiotikaens angrebspunkt. Det sker ved, at de antibiotikabindende proteiner på bakteriens cellevæg muterer, hvilket gør, at antibiotikaen ikke kan binde sig på bakterien og dermed skade den. Den tredje resistensmekanisme er et antibiotikahæmmende enzym. Det er enzymer som f.eks. beta-laktamaser, som kan nedbryde antibiotikaen inde i bakterien. Den fjerde og sidste resistensmekanisme er en efflukspumpe. Denne efflukspumpe består af særlige proteiner i cellemembranen, som transporterer molekyler ud af cellen uden at ændre på dem, så antibiotikaen ekspederes ud gennem cellemembranen, inden den kan fuldføre sit mål. Hvis bakterier er krydsresistente, så er de ikke kun resistente over for det specifikke antibiotika, men resistente over for forskellige antibiotika i samme gruppe med samme virkningsmekanisme. Dette gør, at bakterier kan blive resistente over for en hel gruppe antibiotika ved kun at være i kontakt med en af dem. Fænomenet koselektion spiller også en stor rolle for udbredelsen af multiresistens. Anvendelsen af et bestemt antibiotikum selekterer nemlig ikke kun for resistens over for stoffet selv, da gener som koder for resistens mod forskellige antibiotika kan være sammenkoblet. For eksempel, hvis der på et plasmid er samlet flere gener som koder for resistens over for forskellige antibiotika. Dette vil betyde, at hele pakken af resistensegenskaber vil blive aktiveret, hvis man blot anvender en af de antibiotika, hvis resistens er repræsenteret på plasmidet.